Jeg vil fortælle dig om en ny måde at tænke om ledelse på, som hedder fælles, kurs, koordinering og commitment. Det er en ledelsesontologi, som grundlæggende har ændret vores måde at tænke om ledelse og organisationsudvikling på, og det har skubbet til rigtig mange af vores metoder og modeller. I al beskedenhed vil jeg påstå, at den kan gøre det samme for dig. Så hæng godt på de næste 7 minutter, så vil jeg introducere det for dig. Okay, så hvad er ledelse egentlig? Det er et super godt spørgsmål. Gary Yougel, en amerikansk forsker, siger, at der er stort set lige så mange forståelser, som der er folk, der har prøvet at definere det. Så det er mange. Dog er der 2, der er de mest almindelige, nemlig ledelse forstået som en person, og ledelse forstået som en position. Hvis man forstår ledelse som en person, så tænker man, at nogle mennesker bare har de træk, der gør dem til ledere. Ledelse er så det, disse personer er, og det disse personer gør. I stedet så kan man forstå ledelse som en position. Det er den mest almindelige forståelse. Formelle ledere har en position i en organisation med en række tilhørende beføjelser. Ledelse er så anvendelsen af de her beføjelser til at få følgerne til at løse en bestemt opgave. Hvad er så problemet med det? Jo, vores organisation har udviklet sig i kompleksitet, så de her 2 forståelser ikke længere er tilstrækkelige. Tag projektlederen som eksempel. Hun har ofte ikke formelle beføjelser over sine projektdeltagere, og de afgørende interessenter tilhører måske en helt anden organisation end hendes. Hun er nødt til som sit ledelsesfokus at have noget andet end anvendelsen af sine beføjelser. Det samme gælder for ledere eller ledelsesteams, der ikke har personaleansvar, men har ansvar for vigtige, tværgående initiativer eller processer. Hvordan kan de overhovedet lave ledelse? Og så har vi slet ikke talt om virtuelle og frivillige bevægelser. Hvis der ikke er nogen formelle beføjelser, er der så ingen ledelse. Vi må altså tænke helt anderledes. Vi foreslår at forstå ledelse ikke som en person eller som en position, men som et produkt af fælles, kurs, koordinering og commitment. Ryd lige hjernen om den. Et produkt af fælles, kurs, koordinering og commitment. Ledelse er altså noget, en gruppe mennesker producerer sammen. Formelle ledere har så et særligt ansvar for, at det bliver produceret. Men der kan være ledelse uden ledere, og der kan være masser af ledere, men ingen ledelse. Jeg må lige prøve at tegne en model for det. Ledelse er en forudsætning for organisatoriske resultater. Det er de fleste enige om. Men i den her forståelse, der får man ikke mere ledelse bare ved at ansætte flere ledere. Man får ledelse, når man lykkes med at skabe fælles, kurs, koordinering og commitment i gruppen eller i organisationen. Først da kan man få resultater. Hvordan man så får produceret fælles, kurs, koordinering og commitment vil afhænge af de andre medlemmer i organisationen og de kulturer, der hersker der. Nogle steder vil en diktatorisk ledelsesstil være den bedste måde at skabe fælles, kurs, koordinering og commitment på. Andre steder der vil man skulle bruge involvering, politiske alliancer, belønning eller forførelse for at få etableret fælles, kurs, koordinering og commitment. Der er en række fordele ved den her måde at tænke på. For det første så modvirker det den modsætning mellem formel og uformel ledelse, de andre forståelser nærmest har indbygget. Derudover integrerer den hårde organisatoriske mål med såkaldt bløde mål omkring trivsel og engagement. Så på den måde er kurs, koordinering og commitment også velegnet, hvor der er modstand mod ledelse. De fleste er villige til at bidrage til mere fælles, kurs, koordinering og commitment, også selvom de ikke vil have mere ledelse. Derudover så rejser forståelsen godt på tværs af kulturer, fordi den ikke siger, hvad lederen skal gøre eller forudsætter en bestemt ledelsesstil, men den fokuserer på, hvad lederen skal få skabt i gruppen. Ved at forstå gruppen skal lederen finde den stil, der bedst understøtter fælles, kurs, koordinering og commitment. Nogle gange skal han bestemme for at være en dygtig leder, andre gange skal han lade være for at være en dygtig leder. Det vigtigste er dog for os, at ledelsesudviklingen med den her forståelse kommer fri af kun at være et individuelt isoleret projekt. Ledelsesudviklingen bliver til styrkelsen af den fælles, kurs, koordinering og commitment i organisationen. Og det gøres bedst i fællesskab med de rigtige opgaver i fokus. Derudover er det en stor hjælp for projektlederen at se sin opgave som at få skabt fælles, kurs, koordinering og commitment, frem for kun at se opgaven som at etablere kontrol og dominans. Det er en stor hjælp for ledere i stabs- eller specialistfunktioner at se deres ansvar i at skabe fælles, kurs, koordinering og commitment i organisationen, uafhængigt af hvor mange medarbejdere de som læge eller professor nødvendigvis har. Det er også en hjælp at se samarbejdsudvalg og lignende ikke som ledere, men som væsentlige spillere i at skabe fælles, kurs, koordinering og commitment. Hvad har det her så med ledelsesteams at gøre?
alt. Med de andre forståelser, så bliver medlemmer i ledelsesteams ofte primært til repræsentanter for de områder, de kommer fra. Det skyldes, at de flestes grundforståelse af en organisation stadig er det weberske bureaukrati. I det weberske bureaukrati modtager ledelsen information fra medarbejderne. Informationen fører til beslutninger, der bliver til ordre, som medarbejderne så igen udfører under styring og overvågning af mellemlederne. Sådan er det stadig på mange måder, men i takt med, at organisationerne bliver mere fleksible, og medarbejderne bliver dyrere og mere kompetente, så tages flere beslutninger langt nede i organisationen. Medlemmerne træffer mange beslutninger, tager selv nye initiativer og overvåger sig selv og hinanden. Så hvad skal ledelsen så lave? Når medarbejderne træffer mange beslutninger, så bliver det ikke primært information og ordre, der skal udveksles op og ned i organisationen. Medarbejderne sender i stedet for problemer, de ikke kan løse, opad i hierarkiet, de tværgående problemer. Lederne de skal så træffe beslutninger, der ikke har form af ordre, men har form af overblik over helheden, mål, prioriteringer, fælles forståelser, rammer, samarbejdsrelationer på tværs. Og så skal de skabe fælles momentum mellem de mange interessenter, der er i organisationen. Med andre ord skal de producere fælles kurs, koordinering og commitment. Og det er rigtig svært at lave strategi, lave tværgående koordinering og skabe energi alene. Vi er afhængige af både formelle ledergrupper og ledelsesteams forskellige steder i organisationen for at skabe fælles kurs, koordinering og commitment. Og ved at se deres opgave som det her arbejde med at skabe fælles kurs, koordinering og commitment, så bliver ledelsesteams i højere grad et team og i mindre grad en samling af repræsentanter. Hvordan kommer du så i gang? Det er du allerede. Du hører det her, og du gør helt sikkert allerede meget for at skabe fælles kurs, koordinering og commitment i din organisation, uden at have tænkt over det på den her måde før. Men du kan også tage din ledergruppe og gå i gang med nogle af de underpunkter og starte med kurs, så arbejde med koordinering og så arbejde med commitment. Og så synes jeg, at du skal dele den her måde at tænke på med andre. Det er en nytænkende, opgavefokuseret og socialt orienteret ledelsesontologi. Den er både smittende enkel, den er nyttig og den er kompleks på samme tid. Den giver et fælles sprog og gør den fælles ledelsesopgave tydeligere, både for ledere og for andre. Og det gør det lettere at samarbejde i ledergrupper. Så kan du også læse noget mere, både original litteratur og vi har mere redskabsorienterede publikationer på vej. I kan også lade os hjælpe jer. Vi er langt med arbejde og har allerede brugt det i rigtig mange organisationer. Vi laver foredrag om kurs, koordinering og commitment og ledelsesteams. Vi har udviklet en 360-graders feedback-værktøj til ledergrupper, som baserer sig på kurs, koordinering og commitment. Vi har både lange og korte programmer til ledergrupper og teams, hvor vi producerer fælles kurs, koordinering og commitment sammen med jer. Og vi faciliterer arbejdsseminarer, hvor store grupper, udvalg eller hele organisationer arbejder sammen om at etablere fælles kurs, koordinering og commitment under de givne betingelser. Det var lige introduktionen til fælles kurs, koordinering og commitment. Giv dig god tid til at vride hjernen omkring den her måde og tænke på. Du kan se præsentationen på nettet, hvor du kan zoome og printe og gå efter modellerne i dit eget tempo. Jeg håber, du vil være med til at udbrede sådan et mere opgaveorienteret og socialt fokuseret syn på ledelse. Tak for din opmærksomhed.